Jeg hedder Michael Nydensted Larsen, og jeg er ulandskonsulent i Dansk Handicapforbund. Her på filmen der kan I se, at jeg er på besøg hos Fong, som er medlem i en af de organisationer, vi arbejder sammen med i det nordlige Vietnam. Fong var involveret i en slem trafikulykke under sin tid som soldat. Han brækkede ryggen, fik amputeret begge sine ben, og som I kan se, så ligger han på maven på en elscooter. En elscooter, han selv har bygget op. Han kan nemlig ikke sidde i kørestol, fordi han også kom til at mangle de nederste ryghvivler. Men det her ret slemme handicap har faktisk ikke bremset ham. Fong har nemlig et godt eksempel på den gåpåmod og den energi, man ofte møder i Vietnam. Familien synes, at skulle give sin erstatning til sin bror, men han vil selv investere den. I dag så driver han en god forretning. Han har en større farm med muslinger, ænder, køer, skildpadder, og han laver også en del kunsthåndværk. Han har cirka 10 ansatte, der også alle har et handicap. Can you be a driver if you're unable to drive?